Hej, mit navn er Magnus, og jeg skal forklare jer, hvordan I laver volumenudtagninger til kurset eksperimentel biokemi. Og til at starte med, når I arbejder med meget små volumener, så er det mest nøjagtige, I kan anvende pipetterne, der bliver anvendt i kurset. Og der er forskellige størrelser, helt ned til de meget små, for 0,2 til 2 mikroliter. Og nogle i mellemstørrelsen, 1 til 10 mikroliter, og så helt op til større pipetter, der kan klare op til 5 milliliter. Det, der er vigtigt at huske, når man bruger pipetterne, det er, at man anvender de rigtige spidser, der passer til den volumen, man skal udtage. Og til hjælp, så kan man se, at pipetten har en farve, som går igen på de spidser, der hører til pipetten. Når I så skal arbejde med lidt større volumener end de 5 milliliter, som den store pipette kan håndtere, jamen, så er der andet udstyr, som I kan anvende. Der er en byrette, som I vil få vist funktionen af i en anden video. Og så har vi en målekolbe, som er rimelig præcis. Den her er en 100 ml målekolbe, og den har en nøjagtighed på 0,15 ml. Der er nogle ting, man skal være opmærksom på, når man anvender en målekolbe. Og det er, hvordan den skal fyldes for at opnå det præcise volumen, som jeg vil illustrere her. Til det anvender jeg en pasteurpipette, som også skal bruges til volumenudtagning, men denne har ikke en særlig stor nøjagtighed. Så for at fylde den op, så er det vigtigt, at vi får den rigtige mængde i. Og til det skal vi være rimelig præcise her til sidst, hvor at det gælder om at få buen af overfladen, den nederste del af buen, til at ramme stregen på vores målekolbe. Når vi har gjort det, har vi den præcise volumen i målekolben. Når vi så går op i lidt større volumener, som ikke behøves at være lige så præcise, så har vi en målecylinder, som kommer i forskellige størrelser og udformninger, alt efter formålet med udtagningen. Selve formen har også betydning for præcisionen, eller nøjagtigheden af udtagningen. Denne her har en nøjagtighed på 1 ml, hvor at den lidt mindre, men bredere, har en nøjagtighed på 2 ml. Hvis vi bare skal bruge et cirka volumen, jamen så kan vi gå helt over og bruge enten et bæreglas eller en konisk kolbe, eller hvis det er til længere tids opbevaring, en blue cap flaske. Men der er også skrevet på, at det kun er cirka volumener.